texting, write a paragraph, but then I delete the message. Think about you like a bastard. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. På Diablo. Hver eneste dag er der masser af flittige folk med hjertet på rette sted, der gør en ekstra indsats for andre medborgere. Og det er dem, det skal handle om nu. Jeg har nemlig fornøjelsen af at byde besøg. Velkommen på besøg her i studiet, Svend Erik Hansen. Du er formand for Svendborg Frivilligråd. Godmorgen og velkommen til. Tak. Hvad er det for et råd, og hvad er det for et arbejde, I sidder med? Frivilligrådets opgave, det er at være sådan et samlingspunkt, et netværk for alle de frivillige, de sociale frivillige foreninger i Svendborg. René Hård, du er jo fra kommunalbestyrelsen, fra byrådet, og du sidder blandt andet jo altså i Social- og Sundhedsudvalget, og I har jo, kan man sige, en helt naturlig forpligtelse til at sørge for, at den del af kommunen også fungerer. Hvordan går det med det? Jamen, vi har rigtig meget at takke de frivillige for. Altså, ingen tvivl, at kommunens velfærdsbudget er under stærk pres. Vi bliver gudskelov mange flere unge mennesker, men vi bliver også langt flere ældre. Så uden de frivillige, så havde vi et kæmpe problem. Og det er jo lige præcis det frivillige, det skal handle om, fordi I har besluttet at indstifte en markering af taknemmeligheden for det arbejde, der bliver gjort. Det er den 26. februar, man kan sige, det er sådan en slags nytårskur også. Men I har valgt at oprette to priser, som her til næste år skal uddeles for første gang. Hvorfor egentlig? Ja, det er jo Social- og Sundhedsudvalget, det er politikerne, der har besluttet at hædre de frivillige for deres indsats. Men det er vi selvfølgelig vældig, vældig tilfreds med. Og grunden er jo, at den, som René også siger, at der er jo hundredvis af frivillige i Svendborg. Jeg tror endda også, der er forholdsvis flere i Svendborg end i så mange andre byer, det er vi selvfølgelig vældig glade for. Men der er rigtig mange, som yder en kæmpestor indsats i dag over for mennesker, der har brug for hjælp. Men i en travl tid, altså hvad er det, der gør, at fordi vi har jo alle sammen, eller de fleste af os har gode intentioner, ikke? Men så er dagen overstået, og man er træt. Hvad er det, der gør, at I finder den der energi til at være lidt mere for jeres medmennesker end mange af os andre? Ja, jeg ved ikke, hvor energien kommer frem, men man kan jo se, hvis man kigger hen over den der store flok af frivillige, så vil man jo se, at mange af dem har sådan lidt grå hår, eller slet ikke noget hår, så det er jo meget tit pensionister, som har noget tid i overskud. Og René, det er jo også, tænker jeg, som politiker, en fornøjelse at se det her med, at det hele ikke bare bliver båret af folk, der skal, men også folk, der gerne vil. Det er fantastisk dejligt. Nu har vi jo hidtil jo holdt nytårskur for de frivillige hvert år nede på Café Roma. Men vi har også kunne se dernede, at rammerne har været fyldt godt ud. Og vi politikere vil jo gerne være sikre, at alle de frivillige, der overhovedet ønsker at være med til at fejre frivilligheden, og også danne netværk på den måde, kan være med til det. Så derfor tænker vi, at vi skal ud i nogle større rammer. Og hvorfor ikke lave det til en prisuddeling? Og I sidder begge to med i prisudvalget, altså dem, der skal indstille kandidater til de to priser, som vi skal høre mere om lige efter. Af Lady Antebellum og her, Need You Now. Klokken er blevet 11 minutter over 9. Her til morgen har jeg besøg i studiet fra Svendborg Kommune. Det er fra Social- og Sundhedsudvalget. Det er René Hård, og så også Svend Erik Hansen, der jo altså er formand for Svendborg Frivilligråd, og I er begge to med i prisudvalget. For det handler om her til morgen, er jo altså den 26. februar, der vil der i Skorphallen, jeg tror det, der hedder Skorp Fritids- og Kulturcenter, der vil jo altså være sådan en kæmpe markering af en taknemmelighed for de frivillige sociale arbejde, som rigtig mange her i kommunen gør. I har jo tidligere holdt sådan en nytårskur, men i år er det så to priser, der bliver indstiftet. Svend Erik, jeg er helt med på, at man selvfølgelig ikke hele året deltager i at give en hånd i de frivillige arbejde for at vinde en pris. Men hvad betyder det så alligevel for jer frivillige, at der er en markering? Jeg tror, det betyder meget. Altså, selvom man jo som frivillig overhovedet ikke gør det her for at få opmærksomhed eller for at få nogen fortjeneste ud af det, men man gør det af et godt hjerte, og fordi man har tid og overskud til det, så er det alligevel dejligt at få lidt påskyndelse. Det er jo dejligt en gang imellem, at der er en, der kommer og siger, du gør sgu et godt stykke arbejde, og tak for det, og sådan noget. Og det er jo, jeg synes, det er særligt, særligt godt, når man er i en organisation som frivillig, i en gruppe der, at man så får ligesom en officiel anerkendelse fra det fra kommunens side. Det synes jeg er særligt flot, og det er særligt rart. Altså ligesom, der sker noget på et fodboldhold, når de får en sejr. Ja. Der sker noget internt. Ja, og folk klapper ind, ikke? Ja. Ja. Der er to priser. Den ene er en individuel pris, men så er der også, kan man sige, gruppeprisen. Og hvad er det betingelserne? Hvilke benspænd har I sat op for den? Altså for det, gruppeprisen, som vi har valgt at kalde frivillig socialprisen, den kan vi give til en forening, organisation eller gruppe, som bare har gjort en særlig indsats i det frivillige sociale arbejde.
Og så er der jo altså respektprisen. Og hvad er det, der gør sig gældende her? Fordi det her er jo på udkig efter en enkelt person, ikke? Ja, altså respektprisen. Jeg synes, det smager godt. Det er netop til en person, som i det frivillige sociale arbejde har gjort en ekstraordinært eller vedholdende frivillig indsats. Og det de der ildsjæle, som er ude i foreninger, som bare tit gennem mange år bare har været måske limen i organisationen og få det til at køre, dem vil vi jo rigtig gerne have lov til at give ordentligt klap på skulderen. Nu sidder I begge to i prisudvalget. Er det sådan, så det er svært at finde nogen, eller sidder I og slås med, at der i virkeligheden er alt for mange værdige kandidater? Altså, det ved vi jo ikke nu. Det er nu, vi offentliggør, at det her, det kommer. Og så vil det være muligt for alle, som bor i Svendborg, gennem annoncer og så videre i dagbladene og i alle medier, og få adgang til at indstille kandidater, som man kender. Jeg tror, at næsten alle mennesker i Svendborg kender en eller anden, som er frivillig, og som man tænker, der er en, der godt gør et godt stykke arbejde. Hvis man har lyst til at påskynde det, så kan man indstille en kandidat eller en forening til det. Og lige med taler vi meget mere om det, der altså afvikles den 26. februar i Skårup, nemlig en ny fokus på, at der er en masse mennesker her i det sydfynske, der går og laver en masse godt frivilligt socialt arbejde. Det skal vi høre mere om lige efter Lewis Capaldi og her Someone You Loved. Her til morgen handler det om frivilligt socialt arbejde. Det er Svendborg Kommunes et af udvalgene, der har besluttet, at man vil i år fokusere lidt ekstra. Der har altid været en nytårskur, hvor man nede på Café Aroma altså markeret og sagde tak for indsatsen. Men nu skal det gøres med maner og altså en prisfest. Det bliver den 26. februar i Skårup. Og som vi talte om lige før, jamen, så er der jo altså to priser. Der er en pris, som gives til en forening, en gruppe. Og så er der jo altså også respektprisen. Godt lide den måde, det lyder på, respektprisen. Men er det også det handler om, Svend Erik, det her med, at det, altså, det gør ikke noget, hvis lidt flere ser, hvad der egentlig foregår sådan i hjørnerne af kommunen med det frivillige sociale arbejde. Det kunne også inspirere andre måske. Ja, altså, der var ikke så meget plads til i Café Aroma til alle de frivillige. Der er jo flere hundrede frivillige, der er over 100 foreninger bare. Så det er jo dejligt, at der er rigtig god plads, og vi håber på, at der kommer rigtig mange frivillige, som vil være med til både at fejre sig selv og hinanden. Ja. Næste skridt er jo altså nu, at man på Svendborg Kommunes hjemmeside får mulighed for at indstille kandidater til priserne, og så skal der jo altså så voteres. Og hvem er det, der beslutter i sidste ende, hvem der løber afsted med priserne? Jamen, altså alle de indstillinger, som man kan lave inde på kommunens hjemmeside, helt til og med mandag den 6. januar, de ryger ind i prisudvalget, og så sidder vi og kigger på dem, og så prioriterer vi den, og så forhåbentlig kan vi blive enige om det, hvem der skal have priserne. Og så i sidste ende, så bliver det oversendt til Social- og Sundhedsudvalget, som så tager stilling til, hvem priserne skal have. Og der vil jeg godt lige i dagens anledning sende en hilsen til Social- og Sundhedsudvalgets formand, Hanne Klit, der har fødselsdag i dag. Så stort tillykke til dig, Hanne. Og vi ved ikke, hvor gammel Hanne bliver, men hun blev født i 1955. Rigtig hjertet tillykke skal også lyde herfra. Og så altså en opfordring til at holde sig til, og hvis du har en kandidat, hvis der er nogen, der tænker, de gør simpelthen sådan en fantastisk arbejde, eller den person er bare noget særligt, så husk på det og indstil personen til de her priser. Og her til sidst vil jeg bare sige, altså for dig, Svend Erik, som jo arbejder med det her til daglig, er det også det der med, at det er rart at få et skulderklap en gang imellem. Det er det. Det tror jeg, vi alle sammen sætter pris på. Hvad enten det er fra vores forældre, eller det er fra vores børn, eller det er fra vores venner og naboer, og fra andre. Og altså også er det dejligt at få det fra kommunen. Og her til sidst, der er folk, der påstår, at de er for travlt til at yde en indsats. Hvad er det, man får igen, når man bruger sin tid på frivillig socialt arbejde? Man får jo oplevelsen af, at man gør noget godt for sine medmennesker, og man er med til at skabe, med et moderne ord, sammenhængskraft blandt folk i byen og i kommunen i det hele taget selvfølgelig. Så man, jeg tror, man føler sig godt tilpas, når man hjælper andre, og tit, næsten altid, stort set altid, siger de jo også tak til en, fordi man hjælper. Jeg vil også gerne sige tak for indsatsen, og tak til jer begge to, fordi I kom og fortalte mere. Velbekomme. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.